Hej og velkommen til denne video, hvor vi vil finde vinderen af vores giveaway. Først så trykker vi, hvor mange sider der er, og der var 2. Så tæller vi, hvor mange der er på siden. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trykker vi 7. Det er nummer 6, der popper op. Så tæller vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og det blev Don Donut D1, som har vundet vores konkurrence. Men først skal vi lige se, om han har abonneret på vores kanaler. Han har i hvert fald abonneret på The Diablo Films, vores originalkanal. Og han har sørme også abonneret på The Diablo Films HD. Så tillykke til Don Donut D1 for denne konkurrence. Hej hej.